Det var Renkin Silo. Floden havde båret dem tilbage igen. De var ikke faret vild. Så var det bare at stå af. Det var et godt stykke vej at løbe. Men da de nåede til den silo, vidste de, at de ville være totalt faret vild. Det var den forkerte silo. De var faret endnu mere vild end de vildfarne kyllinger. Peter kunne ikke engang finde floden. Han kunne ikke genkende noget som helst. Men der var andestenen igen. Et landmærke. Peter fik en idé. De havde set den store andesten. Og hvad var de ellers kommet forbi på floden? De store træer. Båden. Og Renkin Silo. Solen gik ned bag Renkin Silo. Pludselig følte de sig ikke så faret vild. De løb ud til stenen. Men da de nåede derud, lignede den ikke den store andesten. Men da Peter gik rundt om den, opdagede han, at det var den store andesten. De store træer. De havde fundet det næste landmærke. Og der var båden. Endnu et landmærke. Hvis han fulgte floden hele vejen, ville han finde siloen. Med solen lige bagved. Men Peter blev klar over, at hvis han fulgte floden hele vejen rundt, ville det tage alt for lang tid. De kunne bare skyde genvej og følge solen. Det kunne ikke være nemmere. Okay, det ville være nemmere, hvis de havde kunnet se, hvad vej de gik. De skulle gå i retning af solen. Men hvordan skulle de finde den nu? Det var den vej. Kyllingerne kunne genkende de venlige abefødder. Vi finder aldrig de kyllinger i mørke. Peter? Sagde jeg ikke, at du skulle blive ved andehuset? Du har fulgt dem hjem. Du er en helteabe. Peter, hvordan gjorde du det? Efter at være faret vild ude på landet, er der så noget mere afslappende end at komme hjem til byen. Så du en tømmerflåde på floden? Bill har bygget den til os. Næste weekend tager vi en afslappende tur på floden. Lyder det ikke godt? Gad
lade hvidevand elastik så vil blive til. Eller en fjer. Peter ville så alle mulige spændende ting. Manden med den gule hat var ikke færdig med sin tale. Peter kunne fremavle resten af den for ham. Bla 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 bla. Tusind tak. Det ville blive verdens bedste tale. Hej, Har du bare siddet der og ventet på mig i al den tid? Aha. Du har ikke bare siddet der og ventet på mig i al den tid. Når manden så sådan ud, betød det, at Peter stod over for et længerevarende foredrag. Godt. Okay. Frø, nødder, agern, spirer. Mine strømper, radioen, dåseåbneren spirer ikke. Okay. Godt. Vi må have gravet alle de ting op, du har begravet. Peter, hvor er min tale? Okay, vi skal have gravet min tale op først. I modsætning til hoppeegerne, kunne Peter ikke bare lige snuse sig frem til tingene. Det hele lugtede bare af jord. Er I ved at grave en swimmingpool? Nej, Bill. Peter har lejet egeren og begravet min tale. Vi kan ikke finde den. Jeg hjælper jer. Vent, jeg ved en, der virkelig kan hjælpe. Hun er vildt god til at grave. Ingen tale her. Nå, vi har gravet ud til en pool, var. Peter har gravet noget ned, og vi prøver at finde det. Ja, jeg har en metaldetektor, jeg bruger til at finde mønter og den slags nede ved søen. Måske ville det være en hjælp. Sejt! Min tale er jo ikke ligefrem lavet af... Nej. Hej! Måske er det det, du leder efter? Nej, min tale er jo ikke lavet af... Er det sørøvernøgler? Ja, muligvis. Måske er det til en skattekiste. Nej. Vi finder ikke min tale, og jeg kan simpelthen ikke nå at skrive den om. Jeg må bare droppe hyldesfesten. Peter havde ikke et egerns talenter. Men han havde til gengæld en abes talenter, hvilket betød, at han havde et meget skarpt syn. Du fandt den! Talen! Ja, den er jo ikke lavet af metal. Så det er den luft, der inspirerede dig til den smukke tale. Er I ved at plante noget ud? Det er en lang historie. Det er ikke en jordnød. Det er noget af det, du gravede ned, der spirer. Måske er der lidt egern i dig alligevel. Så Peter begav sig hjemad med et dusin donuts, og alt var i den skønneste orden.
Vent! Jeg har ikke jeres adresse! Han er nok sent på den. Du må for lang tid om at lave de donuts. Undskyld! Du holder skansen, mens jeg er væk, hunsen. Det gik op for Peter, at han ikke kunne gå hjem. For så ville donutfolkene finde ud af, hvor han boede. Og nok en gang begav Peter sig hjemad med et dusin donuts. Der er ikke nogen abe på den hund. Abe! Han er væk. Det er dørmanden! Hunsen så dem derude og gøde. Sjovt nok vidste han, at de ledte efter dig. Han er så kvik. Rolig, abe. Donutsen er her. Så lykkedes det til sidst. De lugter så godt, at jeg er ked af, at jeg kun bad dig købe et dusin. Du ser sulten ud, Peter. Jeg laver æg. Og så er det donut-tid. Der er lidt mørkt herinde. Jeg trækker gardinerne fra. Nå, skete der ellers noget spændende på turen, Peter? Jeg mødte familien D. De så så glade ud. Hvad kunne du tænke dig? Røræg? Hvad med et spejlæg? Jeg har aldrig før bemærket, hvor godt det håndtag er isoleret. Nu, pas på. Hey, vent nu lige. Jeg kan ikke huske, at jeg har købt den der bil. Har du sat den donut der? Det der spild af mad. Nu er vi kun 11 tilbage. Her! Hey! Hvor er de blevet af? Hvad? De 100 dusin donuts. 100 du... Vi har et dusin donuts. Se! Nå, men frøken Donut bad mig om at give dig regningen. Åh, sikke en regnefejl. Hvordan kan de tro, at du har købt 100 dusin don... Hvad? Hvordan er... Hvorfor, Peter? Nå, så ved jeg i det mindste, at du hørte efter. Vi må lægge de donuts i poser eller sådan noget. Hvad skal vi dog stille op med dem? Så til sidst endte Peter med dusin donuts, som det var aftalt. Og de flittige brandmænd var rigtig godt tilfredse. Hvor mange er der tilbage, Peter? I sin egenskab af hund havde hunsen smagt på mange tennisbolde. Men de her var de første bolde, der smagte af blæk. Det var de værdifulde bolde, dørmanden havde lovet at passe på.
Hunsen kunne ikke forhindre Peter i at åbne kasser, som han troede tilhørte ham. Men han var en ferm forsvarsspiller. Peter havde svært ved at gætte, hvem der havde sendt ham alle de ting. Øjeblik. Der står en æbe og en gravhund ude foran min dør. De sjuskede pakkebude. Hvis bare en af mine bolde ikke er pakket ordentligt ind, så bliver jeg meget, meget vred. Nu gik det op for Peter. De pakker skulle afleveres her, og budet havde givet dem til ham ved en fejltagelse. Jeg kommer ned og tjekker dem alle sammen, så snart jeg har lagt telefonen. De måtte se at få ryddet op, inden boldsamleren kom ned i foyeren. Det eneste, de skulle gøre, var at lægge alle boldene tilbage i de rigtige kasser. Hvor svært kunne det være? Sommetider passer ting ikke, når det ser ud, som om de burde passe. Eller også passer de mere end et sted. Men der er kun et sted, de rigtig hører til. Og når man har regnet det ud, så er det nemt nok. Selv hvis man er en abe. Hunsen viste Peter, at de skulle lægges fladt ned. De klarede det. Alle boldene var tilbage, hvor de lå fra starten. Næsten. Ser ud til, de alle sammen er der. Og selv er det kugle Rolas uvurderlige, perfekte score bowlingkugle. Så er jeg. Er alt, som det skal være? Mine pakker er kommet. Din hund og din abe har taget sig af det hele. Alle tiders. Tak, Hunsen. Og tak, Peter. Det er rart at vide, at Hunsen får hjælp til at holde stedet ordentligt og ryddeligt. Peter, har du lyst til at hjælpe Hunsen igen i morgen formiddag? Du kan være min officielle dørabe. Jeg er her ikke, og i morgen bliver der leveret kildevand.